får ikke så meget motion, som de vil gøre uden naturen. Den er sød. Og der er altså sådan muskler, der er mere fedt. Og vores bier har sådan nok lidt mere fedt, end de her muskler, desværre. Selvom vi gør meget for at aktivere dem, når de får en masse motion, så er det altså begrænset meget. Og så sagde jeg også, at de lever alene. Der er det måske lidt unaturligt, at de har så mange bier. Jeg nåede det ikke. Men de kan godt finde ud af det. Det er sådan, at de fire, der er ude nu, i det store anlæg, de har det rigtig godt sammen med hinanden. Og hvis der er, at vi oplever, at en af dem er i dårlig humør, så holder vi lidt i forgården, så kunne lov til at være lidt i fred. Jeg vil hvis folk lige trækker nogle skridt tilbage på roden, så kan den bagved også se, at jeg får taget nogle gode billeder af tigeren. De er bare siddende ned. De må godt sidde før, de må godt sidde. Og hvis jeg lige får lov til at komme ind, så kan jeg kaste noget mere kød ind til dem. Og det her mad her, det er ikke nok til de her tiger her. Det er kun for sjov skyld. Tigerne bliver fodret 3 gange om ugen. Så får de 7-8 kilo hver inde i stallen. Og der er fodringsdag i aften. Så hvis det er sådan, man har lyst til at komme ind i stallen og se tigerne få mad, så er der mulighed for det i aften kl. 5:15. Kan man købe billetter til en staldtur op i informationen. Det koster 45 kroner per styk. Og der bliver solgt 30 billetter.